Jamen, velkommen til mit foredrag, og jeg skal tale lidt om symbolerne. Jeg har holdt forskellige foredrag, men jeg fik bare lyst denne gang til at tale lidt om symboler. Også da måske der er nogle nye her, det ved jeg ikke, om der er der nogle rimelig nye. Ja, så er det meget godt også. Og så tænker jeg, at vi lige kan få en dialog. Dem, der også kender lidt til symbolerne og sådan noget, ikke? Men jeg går 5-6 symboler igennem. Og så holder jeg igen i morgen med nogle andre symboler. Og I alle sammen ved med Martinus, ved jeg ikke, om I ved det hele, hvornår han er født, men det har jeg lige skrevet. Og han fik jo kosmisk bevidsthed i 1921 og døde i 81. Og så selvfølgelig skrevet det her kæmpe værk, det tredje testamente. Det han startede med, Martinus, det var symbolerne, altså at tegne symbolerne, efter han fik sin indvielse i 1921. Så det var det, han startede med til omkring, for det var 28. Og der begyndte han så, altså der skrev han nogle af de store symboler, ikke? Og så efter det, så startede han på livets bog 1, som det tog ham til 1935 at skrive den ene bog. Ikke? Og så gik 32, det står der også her. Det er så powerful, det billede, det. Ja. Ja. Det er meget smukt. De der øjne der. Ja, de går lige. Og dem, der ikke kender mig, så hedder jeg som sagt Elisabeth Hansen, og jeg har læst åndsvidenskaben siden 10, hvor at jeg kom i Jans studiegruppe i Brøndby Øster. Og så, det var simpelthen at komme hjem, følte jeg, fordi jeg havde jo også læst alle mulige bøger, og tænkte noget, men da jeg begyndte at læse det her, og vi sugede simpelthen så meget ud af Jan, det var min søster og jeg, der startede, vi kunne simpelthen ikke, skal vi ikke også have weekend på os, og alt muligt, skal vi ikke, vi ville bare have det så meget som muligt. Så det var dejligt, og så er jeg jo så hængt videre siden og blevet kæreste med Jan. Det skete så et år efter, men det var sådan. Selvom Jan ikke var meget for at lære to elever. Nej, det var omvendt. Ja, eleven to lærer. Ja. Det var det også. Jeg måtte spænde benen, det måtte jeg altså. Jeg har lidt af maskulin side også. Så ja, det var det faktisk. Så. Men det kan I altså få. Den historie. Men ja. Men jeg starter lidt med det her symbol, som hedder kosmisk. Kan I se? Ja, den går vel. Jeg kan vel gå ind over, kan jeg ikke? Ja, jeg har altid syntes, det var sådan lidt højt, men det er jeg ikke. Og i går, da vi skulle se med pegepinden, og så, altså, så tænkte jeg, har vi en skam eller noget? Men nu har vi den her, som I godt kan se, ikke? Og kan I høre, hvad jeg siger? Ja, jeg skulle bare sige, ja. Men det er kosmisk bevidstløshed, altså det er, hvad de fleste mennesker tror, vi er i dag. Vi er bare dødelige, og hvad hedder det? Og I kan se, kender I lidt til, at de fleste kender til rigerne og farverne og sådan noget lidt, men vi kommer til nogle symboler, hvor jeg kommer ind og forklarer det, dem der ikke er. Og desuden har jeg så lavet sådan en her, eller på printet, hvor alle, altså til rigerne, hvad de hedder rigerne, og hvilken energi de har, og så hvilken fysisk organisme, der hører til de rige, og farverne, ikke? Og det synes jeg selv, den har jeg brugt meget, og den er god at have med sig, når man begynder at læse bøgerne. Og det er jo det var, da jeg startede i studiegruppen, der startede vi med symbolerne. Altså, vi startede med at læse dem, og det synes jeg altså, var rart at komme ind i stoffet på den måde, indtil vi begyndte på livets bog, ikke? Så, ja, den orange farve rundt om her, det er, at det er det levende fysiske menneske. Og her ligger det
hulter til bulter. Det er sådan, vi tænker. De fleste mennesker tænker i dag. Og indtil vi kommer til det her symbol nummer 6, det levende væsen 1. Og det er os, eller det er alt, hvad der er. Alt, hvad der er levende. Det er faktisk det, at de to øverste her, det mangler den gængse almindelige, der ikke læser åndsvidenskaben. Det mangler. Men vi har, det her er faktisk 1, men Martinus har delt det op, at det er x1, x2 og x3. x1, det er noget, som er. Det er skaberen. Det er guddommen. Så har vi x2 her. Der er x2, det er skabe evnen. Og der ligger moderenergien, og moderenergien, det er den, der ligesom er forbindelsen ledet mellem x1 og x3. Altså, så vi oplever, eller guddommen oplever. For guddommen, x1, det er formløs. Altså, der er ikke noget, det er stille, det er formløs. Det er noget, som er. Det var for mig meget svært. Jeg tror ikke engang, jeg forstår det endnu. Altså, det kan være noget, som er, ikke? Og det er der, vi lever og åndes ind i alt, hvad der er levende. Her i X2, der ligger, altså faktisk X1 og X2 er overbevidstheden. Der ligger alle vores talentkerner. Altså det er alt, hvad vi har, og det tager vi med fra liv til liv, både det gode og det dårlige. Så det tror jeg også, at Janne han fortalte tidligere om, at vi kan aldrig, altså det er aldrig for sent at gøre noget bedre. Det har jeg også talt med mange. Jeg havde et helsecenter og talt med mange ældre. Det er aldrig for sent at blive for eksempel vegetar. Det er heller aldrig for sent at stoppe med at ryge. Fordi der er mange gængse, det ved jeg i hvert fald nogle af mine søsne. Vi er 5 søsne, men 3 af dem, de siger, lad nu, altså vores mor, da hun, lad hende nu ryge, og lad hende nu drikke. Nej, altså i min, der havde vi nogle snakke, fordi hun behøver jo ikke at ødelægge sin krop endnu mere, eller de talenter, hun har endnu mere inden det næste liv. Jeg vil ønske jo det bedste for hende, ikke? Men der var vi bare uenige, så. Jeg har lært folk healing som 80-årig, altså for at til sig selv. Altså bare for at udvikle sig lidt, ikke? Hvad kan jeg mere sige her? Ja, så X3 og... Nå, det var lige... Der. X3, det er jo så det skabte, det er alt, hvad der er her. Det er os. Altså det der, det er os, det er os planter, det er... Altså det er alle vores instinkt. Her det er planteriget, dyreriget, det rigtige menneskeriget, visdomsriget, det guddommelige verden og mineralriget, sagerhedsriget. Og det er i os, og det er alle de ting, for eksempel planteriget, det er instinktet, det har vi i os. Vi har tyngdeenergien, det skal vi bruge for at være. Vi skal ondulere maden af det, vi spiser. Og stå ved, det er også en tyngde. Så har vi følelsesenergi, som vi er på vej hen og får mere af. Så har vi intelligensen, og vi har intuitionen her, og så har vi hukommelsen. Det er det, de også betyder, skal vi se, om jeg har det hele med. I må gerne bryde ind og sådan noget, men jeg stopper nok kvart år eller 20 år stopper, fordi Katarina skal holde foredrag lige efter, så hvis I lige skal have en pause og sådan noget. Men, så I må godt stille spørgsmål og sådan noget, hvis der er noget, I lige vil tale om, at så tager vi bare efter. Ej, det bliver lidt dygtigt. Ja, så igen, den her omkring, den er så orange. En gang, når vi kommer hen i det rigtige menneskerige, når vi er blevet på kost, så vil den være gul, tænker jeg.
Det er bare noget, jeg lige... Så bliver den gul, ja. Ja, ja. Og så videre, og så frem. Så det er noget, det hele er det, ikke? Så har jeg et første spørgsmål. Ja. Ja, fordi det er jo et inkarneret væsen. Ja, fordi det fysisk, det er det på de dyrerede, det kan du se her, ikke? Ja, så hvis man er diskarneret i de andre åndelige riger, ja, så har man jo ikke nogen fysisk krop. Jamen, det er derfor, den orange, det er det fysiske, ja, ja, det tyngdeenergi. Ja, den ændrer vel egentlig ikke farve? Jo, tyngdeenergi. Fordi der er ikke noget at ændre på, hvis ikke man har en fysisk krop. Det er tyngdelagen, der bærer bevidstheden. Jo, jo, det der men er det åndelige, så er det følelseslagen, der bevæger den. Ja. Men der er vi jo... Der er ikke noget ekstremt der. Jo, jo, vi har stråle. Alt, altså det er... Okay, det er bare en finere. Vi er energi. Ja, finere. Der er ikke noget... Uanset om det er fysisk og åndeligt, så består det altid, du kan, det er kun til analyseformål, du kan adskille det, men ja, den treenighed vil altid være i alt, ja. Ja. På fysisk og det åndelige. X3, det er bare åndelig manifestering og via bevidsthed. Altså hvis du er længere op, så er det jo intelligenslamen, der bærer bevidsthed. Ja. Og, yes. Så går jeg lidt videre. Og det her symbol, altså det er jo godt at for jer også at tage, og det har I nok alle sammen taget, det her også, indtil I får symbolbøger, eller hvis I ikke har dem og begynder at læse, så kan man læse lidt til hvert symbol, ikke? Det er meget rart. Det her, det hedder livsenhedsprincippet. Og det er jo, det er, at der er liv inde i liv. Og her, det er X1, og så det her, det er X2, og så har vi X3. Og X3, i det her tilfælde, kunne det være, at det er mig, der er her. Og så de her, det kan være mine organer. Forskellige organer, kan det være. Og vi er jo levende væsener, og vores organer er også levende væsener. Så inde i dem har de også, altså vi er her på mellemkosmos, det er min mikrokosmos herinde, og så har vi makrokosmos, det er det store. Men makrokosmos har også makrokosmos, og de har også mikrokosmos, så det er jo uendeligt. Men her der er det så, og så er det inde, liv inde i liv, inde i liv, inde i liv. Den brugte jeg meget, at jeg holdt foredrag om vegetarisme, så der er den også god, fordi hvor dyrene er jo også levende væsen. Så de har jo også mikroorganismer og makro. Så det er jo levende liv, men det er et andet foredrag. Det er et andet, som jeg godt kan lide at tale om. Ja, og det er jo alt det her, det er lysens, altså det er jo alt, hvad der findes også. Så og det er jo mange af de her symboler, fortæller jo, noget ens, bare på en anden måde, altså for noget forskelligt, ikke? Så tager jeg det her. Det er symbol 8, 9 og 10, treenighedsprincippet. Hvorfor jeg tager det, det vil I så se om lidt. Men her det er X1, det er den her hvide. Og det er X2, det er moderenergien, og her er der huller til guddommen og gudesønderne, som også er døtterne. Og her har vi så de forskellige riger, som er X3. Og det vil I så kunne se. Det er sådan, han har lavet det her, for at man kan forstå hovedsymbolet derover. Det her. Fordi når I tager den violette oven på den hvide, og den her ovenpå, så har vi hovedsymbolet nummer 11. Hvad er X1 og X2? X1, det er noget, som er. Det er guddommen. X2, det er skaber evnen. Og så X3 er det skabt. Det vil jeg lige se her. Den er lilla der. Hvad var? Den er lilla der på det billede. Ja, den kalder det violet. Ja.
Men det er jo som øjne ser. Men det er symbol 11, og det er det evige verdensvede, det levende væsen 2, den evige guddom og de evige gudesønner. Og den her, den kan jeg huske en gang. Altså, for mig var det svært lige at finde alt det der, hvad er rigerne, hvad hedder rigerne, det var meget sådan, og hvad er farverne og sådan noget. Og det er jo, jo mere du læser, jo mere du gør, jo mere kommer det ind under huden, ikke? Og, der er det, og det er sådan en, jeg har printet serier, hvis I har lyst til at få den med, ikke? Det er meget rart at have. Men her er det så, her har vi X1, og så har vi her X2. Og X3. Og herude, det er gode sønderne, det vil sige, det er også X1. Og bagom ligger den violette, som omfavner det hele, kan man sige. Som er X2. Som er X2. Moderenergi. Ja. Og her, faktisk, det var lidt sjovt, at vi så på det i januar, altså her, her er det også X2 her med den stråling ind mod. Der er hele tiden en vekselvirkning mellem X1, guddom og gudesønder. Der er hele tiden en veksel. Og her kan I se den stråling her og strålingen her ud fra, ikke? De mødes her i X3. Men det der er, det er, at vi starter her. Den røde, det er planteriget. Den orange, det er dyreriget. Den gule er det rigtige menneskerige. Og her cirka, ja, midt i eller her omkring, der går vi over og bliver åndelige væsener. Det her er kun fysisk, herfra og her. Og så er der, hvad hedder, visdomsriget. Og så har vi en guddommelig verden. Og så har vi salighedsriget, eller mineralriget, kan det også være. Som også er fysisk, mineralerne. Ja, men ikke hele. Jeg tror ikke det er. Fordi du startede. Ja, jeg starter med planteriget. Sten og krystaller er jo også. Hvorfor? Sten og krystaller er jo også fysisk. Ja, ja, men det er det også herfra. Ja. Og der er det jo instinktet. Altså planterne, og det kan vi jo sige, det er instinkt. Når solen skinner, så går, hvad hedder det, planten mod lyset. Dyrene bruger også ret meget instinkt. De ved, hvad de skal. Altså, de ved, om maden er god eller dårlig. Det er ikke altid, vi gør det. Men de ved jo, kan lugte og ikke bruge deres instinkt. Vi har altså tyngden hos os, og vi er her i udviklingen. Og som der også blev nævnt tidligere i dag, så er der nogen, der er lidt tilbage, og der er nogen, der er fremme. Så allerede om 500 år eller noget, der begynder de første at få kosmisk bevidsthed. Og ellers er vi alle sammen om cirka 3.000 år, har vi alle sammen fået. Så er der håb for os. 3.000 år, det synes jeg ikke er så langt. 500 år er ikke så lang tid. Så hvis der allerede er nogen, der begynder det, så tænker jeg, at verden måske forhåbentlig ser en lille smule anderledes. Og i her, der skal vi så, her skal vi lære om, altså, det er følelsesenergien, ikke? Og vi skal lære at blive mere kærlige. Og så til sidst, så kommer vi ind, og så kan vi selv bruge der mange ting. Det skal man læse til. Altså, at vi kan materialisere os selv. Vi skal ikke føde os af kvinder, og så videre. Og så skal vi så over i de guddommelige verdener. Og det er intelligensen op for visdomsryddet og intuitionen her fra det rigtige, nej, hvad hedder det, den guddommelige verden, og så sales, det er hukommelses, der er vi her, og her, altså vi er, har ikke vores dagsbevidste, derfor det ikke gør ondt på planter, når vi spiser sådan noget grøntsager, altså, det gør ikke ondt, de kan kun ane behag og ubehag. De har ikke nerver, ligesom dyrene for eksempel har. Det er fordi, de har deres dagsbevidsthed på det åndelige plan.
hvor vi har det her, og dyrene har det her, ikke? Fordi det, der er mange, der med hensyn til vegetarisme i hvert fald, gør lidt, og det er så, men vi skal jo også leve. Altså, vi skal jo have noget. Vi har det her. Hvad mener du med, at vi har det her? Hvad betyder det, når du siger, at vi har det her? Hvad sagde jeg, vi havde her? Bevidsthed. Altså, vi er vågne her. Okay. Planterne er ikke vågne her. De er, vågne. Altså, de er på nat, altså, hvad hedder det, dagsbevidsthed på det åndelige plan. Ja. Vi har dagsbevidsthed her. Og hvad betyder her? Her i verden. Lige her, hvor du er. Kan du beskrive det? Det er meget rart, ikke? Jeg har det meget godt. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal svare på det. Nej. Andet end vi er her i det her. Du er bevidst om, at du er her. Jeg er bevidst om, jeg er ikke sikker, jo. Det kommer an på, hvad jeg tænker. Ja. Du skal tænke lidt på, når du sover, så flytter du din bevidsthed, hvis du sover naturligt. Hvor din krop får lov til at restituere. Så er du i den åndelige verden. Om natten er vi på det åndelige. Og så er du natbevidst. Du er ikke dagsbevidst. Du er ikke bevidst om det. Du kan ikke huske det, når du vågner. Ja. Kan vi se, om der... I stiller bare spørgsmål også, hvis det er helt hen i vejret noget. Kan du ikke beskrive, hvad er kosmisk bevidsthed? Det kan jeg prøve at gøre. Kosmisk bevidsthed, der ved man... Altså, der får... Der ved man... Og hvad skal man sige, du får din, det kan være, at du skal sige det, Jan. Jo, man kan sige, det er Kristusbevidsthed. Det er Kristusbevidsthed. Du har fuldstændig intuitionsevne. Din intuition slår totalt igennem. Og alle svar har du intuitivt på splitsekundet. Og det er jo det, Martinus fik jo. Der kunne han skrive det. Han skulle finde ud af også, hvad han skulle bruge det til. Og han fandt så ud af, at han skulle bruge sin tid på og skrive det her værk til os. Han kunne have brugt det til alt muligt andet. Men han har skrevet det her til menneskeheden på jorden, så vi kan komme videre i vores udvikling. Og det er jo dejligt. Det er meget taknemmelig. Ja. Ja. Så det er ikke noget med universerne at gøre, ligesom i kosmologien, altså kosmisk. Du vil gennemskue kosmos med den bevidsthed. Ja. Det tror jeg, vi går videre. Og her har altså lige taget symbol nummer 14. Det er det kosmiske spiralkredsløb. Og her der er... Det er jo det, vi er evige, og det viser det her, også det andet her, altså, når vi er kommet igennem her, så er det et nyt spiralgreb, og det tager jo altså tid, det tager jo, altså det tager, man kan nok ikke engang sige, hvor lang tid det tager, men der er det så, at vi kommer ind i et nyt spiralgrebsløb, som er her, vi er her. Der står D, der står A, B, C, det er vores mikroorganismer, og så står der D, det er os, det er, hvor vi er nu, mennesker, og så står der E, F, B, det er vores makro. Og det her er organer, og så er det celler, og så er det atomer, nedad i spiralen, og det går uendeligt nedad, og det går uendeligt opad, og det er bare uendeligt. Det næste, vi skal ind i, når vi engang, det er kloder, og så er det mælkevejssystemer og solsystemer. Så vores klode er jo klodevæsen, som har, jeg tror det er, vi er dens hjerneceller, altså menneskeheden på kloden. Så det er derfor, det er vigtigt, at vi skal lære at tænke rigtigt om. Esse. Vi skal jo have kosmisk bevidsthed alle sammen, ikke? Og jordkloden går også. Den er godt på vej. Ja, men her kan man så se, at det går videre igennem rigerne opad. Og vi har været her. Vi har altså tidligere spiralkredsløb, der var vi jo organer. Ja,
Og når, i det næste, så bliver vi kode. Ja. Hvad skal vi sige? Jeg ved i hvert fald, at da vi startede op med at fortælle om det her med vores familie, så bliver man jo ligesom lidt og fortæller en hel masse, da vi startede. Det skal man passe lidt på med, fordi stadigvæk min ældste nevø, han siger til min søs, Lotte, nu tror jeg, at jeg går, jeg skal hen og blive gloet. Altså, det er det eneste, han ved om det. Altså, det er det eneste, han lige tog ud af en kontekst. Så man skal passe lidt på, hvad man siger. Jeg passer i hvert fald meget på. Det behøves man jo ikke at gå hen og sige. Vi kan jo sige det her, men altså, man kan jo slet ikke forestille sig, hvad det er at være en gloet. Så. Ja, jeg havde ikke så mange mere i dag, men hvis der er nogle spørgsmål eller nogle andre symboler, vi skal ind, så vil jeg bare fortsætte i morgen. Men er der nogen, en dialog eller noget, vi har lidt tid til det?